Han er kilder rundt. Skal du sætte dig på servietkiven, eller hvad er det her? Jeg har forbi en godt, du. Nå, du skal bruge det? Ja. Okay. Men der er gitter, så det løber lige igennem, ja. Ja, det skal først igennem fjeldrevene. De er sådan rimelig tight, blandt til det. Ja. Og så åbner vi bare. Det bliver bare most ud, stille og roligt. Ned i skoene. Hvad så, Jonas? Hvornår skal vi starte? Og hvordan vil du have, vi skal starte? Vil du starte med at stille nogle spørgsmål, vi gentager, eller hvad? Eller skulle vi starte med den historie? Hvad for en af historierne? Hvad for en af dem? Mor er født herop på Færøerne og flyttede til Danmark, da hun var 17 år og mødte min far. Og de fik Kalle, min storebror. Og da Kalle blev født, så var han normal. Og så gik der 9 måneder, så blev han syg med noget herpes, som gik i øjnene og gik ind i lillehjernen, og så blev han hjerneskadet og spastiker. Hvad er der sket nu? Nu er der 10 fingre. Det at være handicappet var ikke det nemmeste. Kalle han startede med at bo på spastikerhjem i Søllerød. Men da han blev så gammel, at han skulle flyttes til Brødgård, som lå op ved Birkerød, så havde overlægen sagt til min mor, at fru Hansen, nu skal de tage hjem til deres familie og glemme, at de har et åndssvagt barn her. Det blev starten på at kæmpe den kamp for de handicappede. Jeg er så glad, at han har ført det. Og det er det, der er skønt, det er, at Kalle forstår det udmærket. Skal jeg bare slippe på det nu, Kalle? Skal jeg bare lægge slippe nu? Så kan du trynde ned ad byen. Jeg har jo haft et forholdsvis normalt liv, indtil jeg var 53. 2 uger før jeg blev 53, så har jeg ondt i maven. Og Nikolaj og jeg, vi tager på sygehuset i Gentofte, og jeg får at vide, at jeg skal bare have noget afføringsmiddel, for jeg har bare 3 i maven. Og så går der en uge til, og så er jeg mere ondt i maven, sådan rigtig ondt i maven og ondt i ryggen. Og så bliver jeg sendt afsted på sygehuset igen en søndag. Jeg er faktisk på Nikolajs fødselsdag. Det første, jeg spørger om, det er, skal jeg dø? Og så får jeg at vide, ja, det skal du. Men omvendt, så er det også sådan, at man skal ikke dø, før man ligger ned. Så den dag besluttede jeg mig for, det er et minut. Besluttede jeg mig for, at jeg skulle ikke gå nu. Jeg skulle være her. Og jeg ville bruge al min energi på at blive her. Og årsagen er, at jeg har 3 børn, og jeg har Kalle. Og Jeg tror ikke, det er svært at dø. Jeg er ikke bange for at dø, men jeg ville være ked af at forlade den.
Først troede vi ikke, at Kalle skulle overleve mine forældre, fordi han var meget handicappet, og alle hans venner på institutionen, de er stort set døde, dem han startede med. Han er en af de ældste i dag. Altså, Herman skal ikke regne. Har du fanget fisk? Ja, det er også. Så kan jeg se forne. Ja. Mæh. Så kan den nusse. Sådan. Åh, er den ikke sød og dejlig? Er den ikke dejlig? Jeg skal sikre, at Kalle får nogle gode oplevelser. Så som at komme til ferierne, eller ud og rejse andre steder, og opleve ting og sager, og køre på motorcykel og den slags ting. Og nu er jeg blevet syg, og da jeg ikke kan give nogen garanti, hvor længe jeg lever, så er det vigtigt for mig, at Kalle ikke bliver sluppet og ikke har nogen af sig. Åh, oh, så sødt det er. Har det været en god dag, Kalle? Hej nu. Ligger du godt? Jeg kan du også kramme ham. Skal du have en krammer? Nikolaj er nok den, som har den naturlige tilgang med Kalle, fordi han har altid haft en meget tæt relation til Kalle, og altid synes, at det var enormt dejligt at være sammen med Kalle, og snakke meget med Kalle, og sådan noget. Så det var meget nemt for Nikolaj, tror jeg, at sige ja. Hvad siger du, Rikke? Du har ikke det. Den bliver længere og længere, den tunge der. Jeg forstår ikke helt, hvordan du gør det. Er Nikolaj klar til at bære det ansvar? Hvis Kalle kunne, så tror jeg nok, han havde valgt sin skæbne, som han har den. Og hvis jeg kunne, så ville jeg gerne have valgt om. Okay. Let's go.